여러분! Starter stille og roligt op, men vi kan godt se, at vi er lige begyndt at spille. Der er en del, der er lige kommet hjem fra ferien af. Vi mangler sgu en del meter i benene. Det fungerer sgu ikke rigtigt. Det kan godt være, at vi vinder, men hvis vi havde mødt lidt bedre hold, så tror jeg, vi har fået klø. Kom så, boys! Kom så! Er det pappe? Alle, alle! Nej! Videre! Let's get it! Brug fejl! Ja! Ja, det er meget bedre for mig. Hold nu! Ja, jeg synes det! Nej, vi træner tirsdag og torsdag. Oj, oj, oj! Store Kom gutter, lad os gå op og synge. Kom nu, man! Chicago! Chicago! Chow, chow, chow! Bow, man, ow! Bow, man, ow! Bow, bow, bow! Det var det, der var det i dag! Det var det, for fra!